Go, walk, go, walk, go. Lock. Er der nogen, der er i tvivl? Ja, egentlig er jo i ordet, men det er det. Lastbiler. Ja, det er det igen med det landvejsgear. Jeg kan godt fortælle jer en ting, der er æd. Vi har lidt interesse i, at vi er her. Lasse over fra Møen, ved jeg. Og han har da gjort lidt ud af den Deutz her. Den er rigtig fin, synes jeg.
Ja, lige med nød og næppe holder han den i gang og kommer ud på fuld kul her. Ja. Så får en grønt flag af dommeren, og så må vi se den der lille firecylindrede ting, og den bliver ved med at imponere os. Det er simpelthen utroligt, at han kan få den firecylinder. Ja, det kan der ryge. Det kan vi da se, René. Ja. Det var vildt, tak til Mathias. Der var jo flot, så blev det tidligere rigtig. Så tydeligvis.
og Bjørn har grønt flag. Thank you.